Og vil lige Elvis med på min egen film. Husk at like alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube. Lige med det samme med min lille søde hundevalp, Elvis. Så må vi have noget gennem vinduet. Sådan der. Hvordan skal vi få jer ud?